Ja, prøv så, Jannik. Nå, han vil poke, mand. Jeg skal selv. Carsten, har du en kasket? Hvad fanden, der er en hund? Nej, Jannik. Hvad fanden, der er en Mathias? Jeg kan ikke koncentrere mig om det, sådan for kulet. Jeg lærer aldrig. Hvad fanden laver du, Mathias? Undskyld, mit ben er sjov, altså. Jeg hygger mig rigtig. Du skal være her, altså. Okay. Du kan jeg endelig slå igen som Mogens. Jeg føler mig stærk. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Der er aldrig været der. Hej, mor. Hej, mor. Jeg gider lave lektier. Jeg har en bil for til i morgen. Det er okay, min lille tumle-bumle humlebasse. Ja, det er rigtigt. FDK, FDK, FDK. Nej. Ananana. Jeg ved ikke. Jeg er begyndt at mærke alle mulige bivirkninger. Men jeg må helst tage pillen! Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er godt nok nogle dejlige muskler, men nej, en ny omgang.